Ja, man kan høre jer på stream. Og det er tændt nu. Nu skal den lige have lov til at opdatere inde på Twitch. Nice bros. Hey, Smurf is streaming. Hold da op en skærm, du har der. Det er så simpelt ud. Ja. Sådan der. Og jeg har også fået lagt logoerne på. Ja, det kan jeg se. Jeg er også klar til at notere banerne ind på regnearket, som, når det er sådan. Det er sgu bare i orden. Skal vi give dem noget tid, eller noget sådan, til at komme ind? Vi kan lige lave det er såkaldt en god intro. Ja. Nu har vi lige lavet sådan en de der random noget, der ligesom altid er i starten af et nyt afsnit af noget tv-serie. Jamen det skal du tænke på, det har den norske bro ikke tid til. Altså det er tv-serie jo. Jo, jeg ser tv. Jeg ser tv. Det er ikke andet. Og... Ej, jeg ser ikke tv på den måde. Nej, jeg ser sgu mest bare sådan noget Netflix eller sådan noget der stil. Nå, for fanden. Hvis der er nogen, der sidder og kigger med, så sig hej. I chatten. I chatten. Hej. Det var sgu ikke dig. Ja, og heller ikke dig, Skyjo. Du sidder og snakker med her jo. Okay. Og du var for langsom, Burn. Men det virker ikke til, at der er nogen seere på. Jeg kan i hvert fald ikke se, at der skulle være nogen på, der sidder og kigger med. Jamen, I kan jo i hvert fald bare give los. Ja. Vi shuffler lige et par gange mere her. Men planen den er, at vi trækker alle 12 baner. Og så går vi ind herind på den her, og trækker tidspunkter bagefter. Steffen, du skal lige fjerne den ene af dine faner op i formen. Nej, det var mere bare mere fordi, at vi skal helst ikke have, at du har på nu. Af hvad? 40 plus uger. Du er simpelthen dum, du er. Ja. Nå, jamen, jeg synes, så trækker vi sgu første bane. Yes. Og første bane, den skal køres den 9. marts. Den 9. marts, og det er et sprintløb. Det vil så sige en teams race. Og det blev Monza! Fedt, mand. Monza. Fed bane. Fed bane at starte med. Ja. Ja. Det skal nok blive spændende. Altså, det er jo en fed bane. Tanken om, at det er Speed of Temple, så der skal bare køres fuld gas. Ja. Og lige igennem bus-stop og hele pisset. Det kan. Altså, man skal i hvert fald ikke brage lige igennem, hvad den hedder, første chicane, fordi så er det i hvert fald på den her gang. Nej, det vil være dumt at gøre. Yes. Så Monza, det er første løb. Det ser vi der frem til. Så trækker vi næste. Og hvad bliver næste bane? Og Solter. Solter simpelthen. Ja. Og det bliver jo så også et sprintløb. Hvornår er det bliver? Det er sprintløb nummer 2, og det bliver den 23. marts, den skal køres. Og ja, som sagt, Solter, det er jo en lille teknisk bane. Cirka 1.500 km syd for Spag, så det er noget helt andet klima, de kører med der. Men ja, det bliver også et godt løb. Det gør det. Det håber vi. Og så skal vi jo til første endurance race. Første endurance? 3 timer på hvad, Steffen? Hvad bliver det? Hvad kan du give os? Forhåbentlig noget godt. Snetterton. Imola. Imola? 3 timer på Imola. Og det er den 13. april. Ja, 13. april. Det skal nok gå hen og blive halvfarligt. Det kan godt blive spændende. Ja. Så... Jamen,
Og så er vi tilbage Så på et er det sprintrace. jo- Hvornår er det skal køres? Så sprintløb, det skal køres den 27. april. Mm-hmm. Og hvad bane giver du os der? Forhåbentlig noget, der kan bruges Hvad har til du? noget. Hvad har du billigt salg? Sandford var billig. Lidt for billigt. Ja, Sandford, det er Ja, tilbagevendende klassiker. ja. Sidste Og der er år, bare ingen af kørte os, der kan to lide den bane, racer. og alligevel skal vi køre den hver gang. Jeg tror faktisk, at sidste år, der kørte den som endurance race, eller sidste sæson. Og ja, det var 3 timer på den bane. Ja. Altså, rigtig tæt løb indtil sidste pitstop-runde. Det var ikke noget med den stil, Morten. Og det var et eller andet stil, hvor jeg fuckede op i noget pitstop-strategi. Så du endte med at løbe med sejren, var det ikke det? Jo, på overlegen pitstop-strategi. Ja. Nå, Jamen, vi går bare lidt og videre til løb nummer 5. Og så skal vi til sprintløb nummer 5, og det er den 25. maj, vi kører det. Og hvad giver os det for os der? Paul Ricard. En Paul Ricard. Ja. Det bliver jo en alle siders baglang side. Jeg er glad for, at vi ikke skulle have en endurance på den. Hvorfor det? Lige efter lang siden, der er der sgu da gode pølser. Nå, har du erfaring med det? Det plejer det også være lige før, Steffen. Næste løb, det er sprint, og det er sidste løb inden sommerferien. Det er den 8. juni. Hvad skal vi køre? Nürburgring. Ja, det er jo Nürburgring. desværre ikke Nordschleife, for den er ikke kommet endnu. Og det var jo Du er lidt også det samme heldig. løb, som vi havde lige før sommerferien sidste sæson. Som, ja, det var så lidt en, hvad skal vi sige, overlig opvisning fra en kører. Der var ikke særlig meget race, og så Ja, Jeg siger, jeg vil ikke, der er en eller anden der har meget høje tanker om sig selv. Jeg vil ikke nævne hvem. det er ikke mig. nej, det kunne det aldrig være jo. Det er lidt Morten, der er den der lidt... Nå, næste løb, det er løb nummer 7, og det er et endurance løb. Så vi Og skal det er så simpelthen... efter næsten 2 måneders sommerferie, Ja. den 24. august. Og hvad bane skal vi køre det på? Jeg kunne egentlig også rigtig godt snart tænke mig, at der kom nogle DLC-bane. Det kunne jeg egentlig også godt. have 3 timer på Silverstone. Ja. Det bliver hårdt. Altså, nu har jeg to sølvplaceringer herinde, så Silverstone må være lige mig. 40 plus humor. Men altså, jeg tænker, at Silverstone, det er jo så lidt en gammeldags højhastighedsbane. Det er det. Løb nummer 8 er et sprint, og det er 7. september, vi skal køre. Du fik en DLC-bane, Dennis. Vi skal køre på Snetterton. Snattertarn. Jeg er lykkelig for, at det ikke er et endurance race. Det havde nok også været meget fedt alligevel. Altså, der er jo nogle af os, der lige har kørt 2 gange en halv times race på Snetterton i GT4-biler. Jeg må sige, det var en blandet fornøjelse, men jeg tror generelt, så ser vi det lidt som en fed oplevelse at prøve at køre med så mange på én gang. Ja. Ja, så i nogle... Ja. Og Hurtigere lidt biler. anderledes biler. Ikke mindst. Den her gang skal vi så bare køre i GT3-bil. Ja. Det er betydeligt hurtigere. Nå, løb nummer 9, det er Skal du sprint shuffle igen, eller gør du det hver og gang? det er den 21. september, vi skal køre. Nej, der skal vi til USA. Vi skal køre på Indianapolis. Indianapolis. Altså, de har lige lavet et nyt løb til den her sæson, ikke også? Så klassisk som det nogensinde kunne kalde, så skal det hedde Battle of Bricks. Det er nede under asfalten på Indianapolis, der er underlaget jo lavet af mursten hele vejen rundt. Ja. Jo. Man starter med asfalten var vist ikke opfundet på det tidspunkt, så valgte man så bare at lægge mursten hele vejen rundt i stedet. Fantastisk. Sådan lidt Der af er en fun mur, der fact. har været Hvad? Nå, Løb nummer 10,
Den 26. oktober er et endurance race på 3 timer igen. Og hvad siger vi der? Der siger vi... Yes. 3 timer på Mount Panorama. 3 timer i pitten. Ja, 2 timer og 3 kvarter i pit. Det passer nok meget godt. Altså nu har de jo lige kørt 12 timers race med den her weekend. Jeg har ikke om, hvordan det... Jeg har i hvert fald set 2 kæmpe crash der på bjerget. Ja. Men det var 12 timer. Vi skal jo kun køre 3. Ja, men Det kommer til at føles som 12. Jeg tænker heller ikke, vi er nær så gode til at køre, som dem der har kørt til 12. Ja, nu er du lidt beskeden, har du ikke? Og næst sidste løb er et sprint, og det er 2. november. Det bliver på Ungaro. Ungaro, ikke? Og du tæt på ellers. Ja. Kom så. Nu ved I godt, hvad jeg hæpper på nu her. Jeg vil have en bane nu. Den hæpper jeg lidt på nu. Du vil jo gerne til Barcelona. Jeg vil til Barcelona. Hvor vil du allerhelst gerne hen, Steffen? Er de resterende her? Ja. Der er faktisk så nede, jeg faktisk gerne vil på Watkins Glen. Eller Spa. Ja. Nu bedte jeg, der kommer kun om et sted. Nå, hvis jeg skal vælge et, så er det Spa. Jeg kunne jo rigtig godt tænke mig så til... Ja, det var en af stederne, men hvis jeg sådan helt selv skal, så vil jeg rigtig gerne til Ricardo Thome i Valencia. Det er faktisk blevet lidt en fed... Altså, jeg synes, det er lidt en fed, det her med at køre lidt ind i et stadionkompleks. Ja. Nå, men lad os da finde ud af, hvad vi skal slutte og sidste sæsonen løb, 12. løb, det er den 16. november, og det er også et sprintløb, vi slutter af med den her gang. Jeg krydser fingre. Kom så. Oj, den her klassiker at slutte af med. Det er faktisk ret klassisk i hvert fald. Jeg tror, at vores mødeadministrator, han bliver vældig glad for at se, at vi skal køre på den bane. Ja. Så ja. Fedt. Puh. Steffen, vil du lige sende mig de navne der, de baner der? Det vil jeg da. Det gør jeg lige bagefter. Tak. Kan jeg ikke få dig til at gøre det med det samme? Så går jeg lige ind og så retter vores regner med noget noter. Du får altså bare lige et billede, så Dennis. Jeg gider ikke til at logge ind på Facebook og alt muligt her på stream. Hvor er du pølle. Ja. Nå, jamen så skal vi jo til at få nogle tidspunkter. Jeg stemmer for natten. Skal vi have dem shufflet også, eller hvad? Altså, du kan bare slette alle dem op fra toppen af, og så ned til klokken 19 af, så tager vi bare derfra af. Så fra 19 til 23? jeg tænker, vi sletter alt, der hedder fra klokken 8, og så til klokken 18. Nej. Nej, det gør vi ikke. Men skal vi shuffle dem, så de ikke ligger kronologisk? Ja, gør du det. Ja, skal vi ikke bare gøre det? Jeg skal aldrig se sådan noget underlig uge før. Vi lægger simpelthen ud med et eftermiddagsløb. Det bliver dejligt. Hvor ja. Vi skal køre på. Klokken 16. På Monza. Skal vi bare gå igennem dem sådan lidt hurtigt, fordi det er jo... Så kan jeg ikke huske, hvad løb nummer 2 var. Løb nummer 2, det er Solter. Solter? Ja. Klokken 8 om morgenen. Yes. Hold da, siger du. Klokken 8. Så har vi næste. Det er klokken 22. Hvad er næste? Det er Imola. Det er Imola. Det var vores Imola endurance. om aftenen. Puha. Det skal nok blive sjovt. Hvad siger I, klokken 22? Klokken Yes. dos og 20. Klokken dos. dos. Det var så 22. Sandford, den bliver også spændende, drenge. Klokken 4 om morgenen. Yes.
Uha. Klokken Spændende. 04:00. Så det er jo så vores første endurance-løb. Det skal køres klokken 4. Nej, vores Nej, første det er endurance, Imola, det skal der køres er klokken vores første. 22. Så. Kom igen, bro. Kom igen. Paul Ricard, Hvor der skal mange? vi køre klokken 8 om morgenen. Hvor mange har vi trukket nu? Vi har trukket 5. Det var den 5. Okay. Hvad siger I? Klokken hvad? Klokken 8. 8. Klokken KL 08:00. Og det er en PAUL. Og 0200. Næste. Det er Nürburgring. Det er Det er vores sommerferieafslutning. Den er jeg ikke fan af. Og loggen, hvad siger I? 0200. 0200. 02. 00. 00. 0 dos. 00. 00. Nå, 0 dos. Og så lægger vi ud med Silverstone efter sommerferien. Klokken 9 om morgenen. Og det er jo også en endurance race. Hvad var det var for en bane? Det var Silverstone. Det var Silverstone. Silverstone klokken 9 om morgenen. KL. 09. 00. 00. 00. Næste bane, det er Snetterton. Snatterton. Den tager vi så klokken 6 om morgenen. 0600. Ulo. Hvornår skal vi køre over i det amerikanske? På Indianapolis. Der skal vi have et morgenløb mere. Det er godt nok mange morgenløb, vi får den her gang. Klokken hvad? Klokken 8. Så kan vi jo lige nå hjem til kaffen jo bagefter. Det er selvfølgelig rigtigt. Det skal man tænke på. Nå. Og det skal I huske at sige, når vi siger morgenløb, aftenløb, natløb, så er det indgames, vi snakker. Selvfølgelig er det ikke det tidspunkt, vi skal køre om lørdagen. Det er, ja, selvfølgelig er det in-game. Nå, vores sidste endurance race i år. Hvornår skal vi køre det på dagen? Det er Mount Det Panorama. skal køre klokken 5. Klokken 14. Fuck, du tager på. Klokken! 14. 14.00. Hvad hedder det egentlig nede i Australien? 14.00. Der hedder det 2 p.m. Det tror jeg. Nej, sgu ikke. det tror jeg ikke, fordi de kører med britisk standarder jo. Ja, de er heller ikke rigtig kloge derovre. Nå, Hungaroring. Det er jo også en gammel fangeø. Det var det. Det var det. På. Power. På. Hungaroring kl. 11. Nej. Uno. KL. Uno. Og hvornår skal vi køre spag? Det er du så du. Hvornår skal vi køre fedt, mand? Fedt, man. Spag skal køres klokken. 22. Dos 00. Tostos. KL. Dos. Jamen, vi er velkommen til at tænke, at vi er de mest retarderede mennesker. Det tager vi sgu gerne til os. Det er ikke første gang. Nej, Steffen, hvis du skal prøve at sætte fanerne sammen, så skal du trække hen i fanen. Nej, men det behøver jeg ikke. Det var for at få det så tæt på som muligt, så jeg kunne tage det på et billede. Og så folk også lige kunne se det ved siden af hinanden. I know. Så fedt. Det, Har I nogensinde tænkt over Paul Ricard? Det er også Paul Ricard. det er også Paul Ricard. Rice Hard. Rishjerte. Paul Rishjerte. Eller Rishår. Rishår. Inden det begynder at stikke helt af det her. Igen 40 plus humor. Nej, det er det ikke 40 plus humor, det er bare dårlig humor. Ja, det. 40 plus humor, det er også dårlig humor. Undskyld mig. Det
Det bliver Det spændende. bliver et fedt, spændende løb, vi skal køre i år. Ja. Ja. Jeg ved ikke, har I nogle kommentarer til den nye sæson? Nu når vi ved, hvad vi skal køre. Det bliver fedt. Det bliver fedt, men jeg gruer også lidt for så mange mørke løb. Jeg gruer lidt for det sidste endurance race. Meget. Det kommer nok næsten til 3 timers pit Ja. for nogen. Det bliver hårdt. Ja, Mount Panorama, det bliver hårdt. Det vil nok være en fordel at køre stille og roligt op på bjerget. Du sætter med portvin, eller hvad siger du? Ikke working, bro. Det bliver spændende, det bliver godt. Ja. Fed banevalg. Det synes jeg også var fedt. Ja. Hvor mange DLC-baner har vi? Imola, Snetterton, Indy. Mount Panorama. Mount. Ja, Panorama. 3, 4. 4, ja. Så 33% DLC-baner. Det er godt nok. Ja. Men Spændende. spændende sæson, vi kommer imod. Ja. Nu kan jeg selvfølgelig ikke tale for andre, men jeg glæder mig til, at vi kommer i gang, og jeg glæder mig til, at folk de kommer til at køre med. Lad mig sige på den måde, du glæder dig også til, at vi er færdige igen. Og hvornår skal man senest have sendt billeder ind til dig? Angående... Jamen det er jo så her den 3. Og det er inde på vores Discord. 3. inde på Discord. Ja, umiddelbart lige her bagefter, så vil jeg også... Det bliver så herinde under Race Channel, og så inde under Game Clips. Der er allerede nogen, der har lagt nogle biler op, mig selv inklusiv. Så Stræber. det, Ja, så umiddelbart her bagefter, så vil jeg også lige få lagt den nye rammesætning op, sådan at den er tilgængelig til alle, der skal køre med. Hvor laver du den op hen? Det kommer både på Discord og så ind på vores Facebook. Super. Ja, der kommer så alle reglerne til vores løb til at stå. Ja. Hvad har du tænkt dig at lave, Skyjo? Hvad siger du? Hvad har du tænkt dig at lave og lægge op? Jeg er i gang med at lave vores kommende pokaler. Fedt. Jeg kan godt lægge et billede op, hvor de er i gang med at blive lavet, hvis vi skal gøre det. Så folk kan se, hvad de kan forvente. Så kan jeg godt... De 15, der er tilmeldt sig. Ja, og apropos, vi har jo det her tilmeldingsgebyr. Det vil jeg lige skrive rundt til folk i sådan løbet af i morgen, med hvad vi lige gør. Ja. Med det. Ja. Ja. Men så er vi at lukke ned på streamen og gå i gang med at få skrevet det her ind på vores løbskalender. Og vi vil sige tak til alle dem, der har set den. Ja. Yes. Og vi glæder os til en spændende sæson, som sagt. Så. Det gør Vi vi. glæder os rigtig meget til at komme i gang. Ud og køre noget hård race. Hård race. Ja. Hård og hyggelig race. Jeg vil i hvert fald sige tak for nu. Ja, men selv tak. Jeg siger også tak. Og Godt. vi snakkes ved. Det gør vi.